Hvordan kan en rød regering føre blå politik? Og hvorfor gør det de rigtig røde rasende og frustrerede? Det er der sikkert mange journalister og kommentatorer, der kan give gode forklaringer på. Men nedenunder den dagsaktuelle uenighed, der ligger der faktisk et dybt etisk dilemma, nemlig dilemmaet mellem frihed og lighed. De røde, de socialisterne, de lægger jo traditionelt vægt på ligheden, det vil sige på solidaritet og fællesskab. Og omvendt, de blå, liberalisterne, de lægger vægt på friheden, det vil sige det enkelte menneskes ret til at udfolde sig uden indblanding. Men dilemmaet mellem frihed og lighed er faktisk indbygget i selve vores demokratiske styreform. I demokrati, der har vi jo alle sammen friheder. Vi har frihed til at sige, hvad vi mener. Og vi er ligestillede, for eksempel på den måde, at vi har lige valgret. Men spørgsmålet er, om frihed og lighed uden videre kan forliges. For hvis man betoner friheden meget stærkt, så skaber det uligheder, som truer den lighed, som er nødvendig i demokratiet. Og omvendt, hvis man betoner ligheden meget stærkt, så kan det føre til indskrænkninger af friheden og i værste fald diktatur eller formynderi. Frihed betyder jo muligheden for at udfolde sig og handle, som man selv vil, uden at andre lægger hindringer i vejen. Og man kan sige, at Europas historie er historien om, hvordan friheden blev udvidet til flere og flere. Oprindeligt var det faktisk kun en lille gruppe mænd, der havde frihed, men Europas historie har været, som sagt, frigørelsens historie, emancipationens historie. Og det vil sige, at som sagt, flere og flere mennesker fik del i friheden. Det var ikke kun de få mænd, det blev borgere, bønder, arbejdere, kvinder, børn, homoseksuelle osv. osv. Men det er meget vigtigt at skelne imellem to former for frihed. Det vi har talt om indtil nu, det er den politiske frihed, men vi har jo også økonomisk frihed. Den form for økonomi, vi har i vores del af verden, er jo kapitalismen eller markedsøkonomien. Og det betyder jo, at økonomisk aktivitet ikke er styret af regler og begrænsninger og forordninger, men udfolder sig på det frie marked. Det vil sige, at det, der styrer økonomien, det er efterspørgsel og udbud på markedet. Spørgsmålet er, om økonomisk frihed og politisk frihed uden videre stemmer overens. Hvor kommer ideen om lighed fra? Ja, den findes faktisk i begge de to traditioner, som man normalt siger har præget den europæiske kultur, nemlig den klassiske tænkning og Bibelen. I den klassiske filosofi eller tænkning, som findes i det gamle Grækenland, der er det først og fremmest de såkaldte stoikere, der lancerer tanken om lighed. Og det skyldes, at de lægger vægt på, at vi mennesker er fornuftsvæsener, og vi har alle sammen hver og en del i fornuften. Det giver hvert menneske en særlig værdighed, som kræver respekt, og dermed lighed til alle. Går vi til Bibelen, så kan man sige, at lighedstanken den findes i to udgaver. I det gamle testamente, der siges det jo helt i starten, at mennesket er skabt i Guds billede. Og det er vel at mærke et hvert menneske. Så et hvert menneske er noget særligt, og derfor er mennesker lige. Går vi til det nye testamente, så kan man meget kort sige, at der har vi tanken om, at Jesus-figuren er et tilbud til alle mennesker. Der findes en meget berømt formulering hos Paulus, en af de første kristne forfattere, der siger noget i retning af, at her er der ikke forskel mellem jøde og græker, slave og fri, mand og kvinde, for I er alle ét i Jesus Kristus. Så vi har lighedstanken i begge de store traditioner, der har formet vores europæiske tænkning. Men det interessante er, at hverken stoikerne eller Paulus ønskede at overføre lighedstanken til samfundet. Selvom de siger, at slaver og frie slaveejerne er ligestillede, så betyder det ikke, at de kræver, at slaverne de skal frigives og have ligestilling. Overførelsen af lighedstanken til det samfundsmæssige og politiske sker først i den moderne tid, og det viser sig tydeligst i de to revolutioner i 1700-tallet, den amerikanske uafhængighedskrig og den franske revolution. Og begge disse begivenheder fører jo med sig, at man formulerer erklæringer om menneskerettigheder. Og grundideen i menneskerettighedstanken, det er jo netop,
at alle mennesker er lige. Alle mennesker er født lige. Og med disse to store begivenheder i 1700-tallet, der skabes jo de første former for det moderne demokrati. Demokrati betyder jo netop, at frihed og lighed forenes. Der skal være frihed i demokrati, og det afgørende det er, at de love, som borgerne de er underkastet, dem skal de i princippet selv have været med til at lave, eller i hvert fald give samtykke til. Sådan formulerer den store tyske filosof Immanuel Kant det. Han siger, at eller hans tanke kan man udtrykke på den måde, at demokrati indebærer kollektiv autonomi. Autonomi det betyder netop, at man selv giver de love, som man er underordnet. I det klassiske demokrati der er der ikke nødvendigvis nogen spænding imellem frihed og lighed. Men man kan sige, at dilemmaet det opstår i det øjeblik, vi ser på den økonomiske frihed. For hvis man slipper den økonomiske frihed løs, så kan der opstå store uligheder. Vi har jo ikke alle sammen de samme forudsætninger for at agere på markedet og maksimere vores profit. Og det vil altså sige, at den totale økonomiske frihed skaber store uligheder. Markedsøkonomiens far, som man kalder ham Adam Smith, han talte om, at der var en usynlig hånd, der styrede de enkelte aktørers økonomiske aktiviteter, sådan at der kom almindelig velstand ud af det. Men den usynlige hånd, den sikrer jo ikke en ligelig fordeling af velstanden. Så derfor så kan den økonomiske frihed skabe det dilemma, at den skaber så store uligheder, at det truer selve den lighed, som demokratiet forudsætter. Når vi taler om økonomisk ulighed, så er der et tredje begreb, vi skal have ind i billedet, og det er begrebet retfærdighed. Retfærdighed har noget at gøre med at fordele goder og pligter i et samfund. Og jeg vil nu slutte af med at kort omtale en af de filosofer, hvis teori om retfærdighed nok har været den mest diskuterede i de sidste 40 år, nemlig den amerikanske filosof John Rawls. John Rawls betragter ikke samfundet som et marked, men som et samarbejde. Og i et demokrati, der er samarbejdet jo et samarbejde mellem ligestillede og frie borgere. Og det betyder, at de pligter, der hører med til det samarbejde, og de fordele, der kommer ud af det, de goder, der kommer ud af det, de skal fordeles på en fair måde. Og fair, det betyder for Rawls, at et samfund skal bygge på to grundlæggende retfærdighedsprincipper. Det første siger, der skal være lige frihedsrettigheder til alle. Og det andet, som er det mest interessante, siger, at en ulige fordeling af goderne, den er kun berettiget, hvis den kommer alle til gode. Så man kan sige, at Rawls løser dilemmaet mellem frihed og lighed ved at sige, at der kan godt accepteres ulighed i et samfund på det materielle plan, men den skal altid være velbegrundet. Og så kan man jo spørge om, hvad vil det sige, at en ulighed er velbegrundet og kommer alle til gode? Hvis det for eksempel er sådan, at der er nogen i samfundet, der tjener, skal vi sige, 50 gange så meget som gennemsnitslønnen, kan man så sige stadigvæk, at den ulighed er begrundet i, at den kommer jo alle til gode. Det er et helt konkret politisk dilemma, som præger et moderne markedsøkonomisk demokratisk samfund. Men det konkrete dilemma, det må vi overlade til politikerne.